Det er i dag lørdag den 19. april, og vi byder velkommen til Færle, hvor der er indvielse af vores to nye huller, som vores supersponsor Erik Westermann har været så sød at sponsere. I øjeblikket er der indskrivning, og kaffe og et stykke wienerbrød. Og ikke at forglemme, så har Henrik Christensen, hun der er i Græste, sponseret en bil til Hole in One på hul 14. Så det er nok dagens store samtaleemne, om det kommer til at lade sig gøre. Det er fantastisk vejr. Hjertelig velkommen, og i særdeleshed velkommen til Erik Westermann. Skulle nogen af jer have glemt det, så gentager jeg det meget gerne igen. Denne bane var formentlig aldrig blevet til noget, hvis ikke Erik og Gerda Westermann i 1987 kvit og frit gav jordene og gården til os. I 1987 der indvidede man de første 9 huller. Og den 15. juli 89 blev de sidste 9 huller indviet. 18-hullersbanen har altså 25 års jubilæum i år. Personligt så glemmer jeg aldrig den store åbningsfest i 1989. Den blev holdt med maner. Det var dengang, der var penge. Det startede med, at et skotsk sikkepipeorkester vandrede ned ad 18. grin derovre. Og da vi skulle starte turneringen, så kom der en flyver og kastede en faldskærmsjæger ud. Han landede på første tisted med den bold, som Erik skulle slå ud med. Og det er rigtigt. Og hvorfor står vi så her i dag? Jo, dem af jer, der har været med nogle år, vil vide, at vi har haft nogle problemer en gang imellem på 13. og 14. hul. Og med vandet. Og Erik har altid haft Nå, men vi har kæmpet med mange løsninger, og vi kom endelig frem til den løsning, som vi skal se på i dag. Og da Erik så og hørte om den løsning, så var han straks med på ideen, og endnu en gang ude med den store tegnbog. Så det er jo Erik Westermann, der har betalt det. Når vi nu taler om huller, vi skal lige slå ud på det, der i dag hedder det 17. hul, vi står på her på ikke Hvid Tisted, men på det, der hedder, skal det rigtigt, 61. Fordi i dag ser I også for første gang, at vi ikke mere har farver på tistederne, men vi har numre, som angiver afstanden på hele banen, når man har valgt det pågældende tisted. Så det er det, der hedder 49, 53, 58 og 61. Og så er vi tilbage ved udgangspunktet. Erik Westermann. Erik har ofte givet udtryk for, at det her med de 13. hul, det var et af hans problemer, fordi han ville jo gerne på et tidspunkt aflevere denne her bane som en super perfekt mesterskabsbane. Og det er det, der er sket nu, og det er derfor, han selvfølgelig ikke bare trådt til med en check, men også gerne ville være med til indvige hullerne. Så skal jeg lige over for side 2 her. Godt. Sidste år så blev Gilleleje Golfklubs bane rated som en af Danmarks 10 bedste baner. Og jeg er overbevist om, at de forbedringer, vi har lavet nu, de bestemt ikke gør ratingen dårligere, tværtimod. Vi ved, at rigtig mange mennesker i vores lokalområde aldrig har været hernede og set banen. Og derfor afholder vi i dag samtidig åben husarrangement
hvor vi har et særligt godt tilbud på en påskebrunch, og vi håber, at mens vi andre er ude at spille, så kommer der flere hundrede mennesker både at spise påskebrunch og komme ud og se til os. Men vi skal også... Som bekendt, så er det trange tider, og vi har hverken sækkepibeorkester, eller vi har heller ikke nogen faldskab, der springer ud. Men til gengæld har vi noget, vi ikke har prøvet før. Vi har en hole-in-one-præmie på 14. hul, det der hed 15 i gamle dage, hvor Hyundai udsætter en spritny bil til over 200.000 kroner. Og det synes jeg også, at vi skal have. Men vi skal ikke stå tilbage for dansktidens store øjeblikke. Og det er derfor, jeg med glæde kan fortælle, at Erik har indvilliget i at slå det første slag også i dag. Og derfor er det jo en erfaren baneindviger, jeg står ved siden af, som vi nu vil gå ned og gøre det lidt i omvendt rækkefølge. Vi starter nede på... Hvad hedder det? 43? 49. Og herefter vil de to klubmestre, Su og Jan, slå på deres respektive 10 steder, og jeg vil slå på det, der hed gul i gamle dage, som nu hedder 58 og sådan et eller andet. Ja. Vi vinder os også i det hul. Så for, vi kommer jo her for at spille golf for ikke at høre på taler, og derfor vil jeg nu bede Erik om at følge med ned til det, der hedder 49. Og jeg vil lige sige med sammen. Dette her gælder ikke med til turneringen. Det er et lille specielt arrangement. De går over at træne. Og derudover har vi ændret en lille regel, som ikke står i de oprindelige regler. Erik og jeg, vi har aftalt, at vi har en mulligan. God fornøjelse og god dag. Er det 49 meter? Nej. Det hedder nummer 49, det er ikke 49 meter. Ja, det er 90 meter. Han sagde, det var 50 meter. Ja. Og sagde, det, var, det er derfor, vi har en mulligan. Ja. Altså, der skete en lille misforståelse i går. Erik var oppe for lige at skulle træne på Diamond Range. Og så spørger han Jan, vores bror, om hvor langt er det her hul? Ja, det er 50 meter, hørte Erik det til. Ja. Så lader jeg driveren lige hjemme, så bare med 6 jern med. Nu opdager vi, det er 90 meter. Og det bliver stadigvæk en 6 jern. Ja. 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 Du stod og trænede til 50 meter. Ja. Jamen, vi prøver. Stilles. Det er okay med transportslag. Wow! Det er svært at holde det her.
Det er svært at holde. Det er lidt højere. Han tager en til. Så højde for benen, ja. Rammer vi? Er den for green? Hallo. Lige et halvt sekund, inden vi går i gang med turneringen. Erik Westermann har lige bedt om ordet. Kære, hvad laver I? Der er jo allerede givet udtryk for, hvad jeg føler og mener af dette, men det overstiger langt mine forventninger. At stå heroppe på navnet på dette sted og se det, som vores golfarkitekt og jeg så dengang, vi besøgte Færnegård og Lejdemosgårds marker, var, at det er en af de få baner i Danmark, hvor man kan stå og dreje sig 360 grader, uden at der er det fjerneste, der forstyrrer øjet. Ingen baner, ingen fabrikker eller noget som helst. Det er ren natur hele vejen rundt. Og de nye baner her har øget den fantastiske natursmukhed. Så vi står her og kigger ned over det her område, ned til Esrum Å, som i sin tid var jo fødekæden for afskibning af Orlovs egetræ fra Gribskov ned til Dronning Mølle, blev det flået ned hernede. Den eng, der ligger dernede, er jo stort set uberørt helt tilbage til oldtiden. Og derfor var det også sådan, at efter vi havde indviet banen og spillet den 3 år tid, så begyndte fredningsmyndighederne at røre sig. Og så blev der fremlagt et forslag, at vi ville frede den der eng, som i Danmarks minde. Og der ville man lave en sikkesti nede på det, vi kalder Kaldhedsstien. Og man ville frede det og tillade alt muligt. Og det fik vi også forpurret ved at sige, at det var altså vores bane, det var vores jord, og det var noget, vi ejede, og vi ville ikke have det. Og derfor ligger den stadigvæk sådan, som dengang vi byggede den. Nu er jeg nået af en eller anden uforklarlig grund. Jeg er nået op og passeret i 91, og jeg ved ikke hvorfor, men altså, jeg er blevet forskånet for alt for mange aldersagenter. Og tag, når jeg skal slå bolde ud over mig. Du er ikke den eneste. Det kan I bare vente og sige, når op i den anden der. Men jeg vil gerne sige, at jeg har fulgt. Jeg har selv været formand i 15 år fra Fastbækgård, og til vi lavede det her. Og jeg har fulgt de senere formand og den nuværende formand og bestyrelse. Og jeg er rævet stolt af, hvad I går og laver heroppe, og hvad det, som jeg drømte om, at den drøm, den er blevet totalt realiseret. Så jeg vil gerne slutte med at udbringe et trefondigt leve for Gitte Lejegolfshus. Leve! Hurra! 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 Tak. Gå derud til hullerne. Jeg kan ikke bevæge mig. Nej, sponsoren er den flotte hovedpræmie her. Han er flot. Hold da kæft, han er flot. Det er fantastisk. Det bliver spændende at se, om herr Christensen han selv tager den på udslaget. Er det noget, du gør tit, det der, Henrik? Nej, jeg har aldrig gjort det.
Hvorfor er du ikke med i dag? Så gør han klar. Han vil selv have den med hjem, kan man se. Løse håndled har han og det hele. Ny hul 14. Tidligere hul 15. Og nye klodser. Der var ikke hullet i munden der. Det ville også været ærgerligt. Ja, hej. Den ser god ud. Den ser god ud. Har vi? Ro. Ja, det er et godt stykke. Shh, shh, shh. Ah! Ja, så ser vi hul 5 i baggrunden, og så nu er jeg hul 12, hvor der også er sket store forandringer. Der er en ny sø. Så vores kære ven Salærhøj har sponseret. Og så er det Line indvi den nye tista. Hvordan, darling? Nej. Hvorfor siger du nej? Jeg synes, den var skidegod. Nej, den er lidt i højre. Den er lidt i højre side. Line, vi finder den, og så shredder du den hjem med en birdie. Og så klapper jeg. Er det okay? Det kan vi da se. Så har vi fået godt vand. Så er vi glade. Ja. Vi går i bunkeren. Et eller Ja, det er super. Og så igen. Ja, det er godt. Hvad er det? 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 Hvad er det
meget godt. Jeg synes det. Nå, det er nyt. Kan jeg slå det der? Det ved jeg ikke, den har lige bippet. Kan du slå den af? Jo. Ja, på den. Nej, jeg kunne også ikke. Det var det, jeg sagde. Vi skal i gang med Ringe Overrække, og inden vi afslører vinder, og det er kun vinder, der bliver afsløret inden tæpper, så vil jeg lige sige et par ord om vores sponsorer, og jeg vil sige et par ord om banen, fordi stort tak til Greenkeeperne og deres stab, fordi jeg har sjældent set banen på denne tid af sæsonen, der så sådan ud, og hvor Greens var så hurtige. Så vil jeg godt sige tak til vores hovedsponsorer, eller dem der, Royal Unibrew, Bejer og Biler, man har reddet første dag. Det giver store løfter for fremtiden. Derudover så har vi også vil vi forsøge fremover også i dag at have en rimelig en god klappepræmie. Og den er så også fået af sponsorer. Og der kan Leje Golf Klub virkelig sørge for at drage omsorg for deres medlemmer. Så har vi valgt, at de skal have noget til gaven, noget sødt og lidt at skylle efter med. Og vi har også valgt, og det søde det kommer fra Jota Chokolade. Og vi hvis de også skal tænke på deres sundhed, så har vi fået... Ja, det er bedre her næste gang, når vi er her. Jeg vil prøve at sige, så vil jeg afsløre resultatet. Kom nummer 1. Hvem spiller med Wilson-bolde og har manglet dem på turen? Jeg er Hapsø! Det er dig jo! Du spiller da Wilson! Ja. Så er det der, du altid udligner, det er barn. Så har jeg et andet spørgsmål. Vi har jo nede på... Det gamle. Fine hul hernede, der var en stor og dejlig bombe i, man skulle klatre op og ned, og der må man ikke gå ind og samle sin bold op i dag. Hvor mange har spillet deres bolde derude i dag og måtte? Og det er ret imponerende, fordi der er 5, der har været om budet. Så det kan være, at vi skal have dem til at slå ud første gang en anden gang. For de ligger i afstanden på små 3 meter og så ned til vinderen, der er fra 2,29. Og det er Tor Schjorte. Så skylder jeg også lige at sige noget at gøre med, at der er en kvalifikation for jeres spillere til Synoptikken. Og de har stillet visse krav for, at man kan komme ind i sådan en løbende turnering. Og det er dem, der vil være blandet lidt anderledes, end vi havde forventet. Så sådan er det bare. Der er ikke noget, man skal her i livet. Det er
du kan bare stille op i køen. Vi har masser, der gerne vil være matchleder. Du skal komme ind, og de første skal være med til. Men bortset fra det, så er det jo altså gået utroligt godt. Og egentlig så gik vi med på ideen, for vi synes også, at det var rart, at vi kunne komme hinanden lidt med. Jeg har jo arbejdet for min legegodklub, men det er så langt tilbage, så flere er måske ikke engang født dengang. Altså rigtig godt med. Så derfor så har jeg holdt en vis pause, og så er jeg pludselig blevet hentet af stallen igen. Og gamle cirkushester, de kan jo stå på savsmål. Og så vil jeg bare til sidst sige, det kan godt være, at nu har man jo rokket sig lidt herude til venstre for os, og det er jo typisk, at til venstre det kommer, ikke? Ja, vidste du ikke det? Bare at gå over til, at få det de her kære præmier ud. Der er fire hold, som bliver beæret med disse fine præmier. Og i traditionen to, så bryder vi også den i dag, i det vi starter med vinderne. Yes. Og det er Troels Fjordbæks hold. Nej. Nordbak. Ej, surprise. Vi har et score ikke mindre end 122 point. Oh. Tak for i dag, og dem, der har bondet til bordet, kan komme herop.